Hej og velkommen til tweak.dk. Mit navn det er Michael Hermansen, og jeg skal i dag gennemgå et samlet high-end gaming PC-system fra Shark Gaming. Shark Gaming er dansk og et firma, der specialiserer sig i netop at bygge high-end gaming-systemer til folk, der måske ikke lige er interesseret i at bygge et selv, eller bare ikke har lysten til det. Men systemet, som I kan se her, kommer i et Phantom 410 kabinet fra NZXT. Det er totalt blanksort, som I kan se, og det ser rigtig godt ud. Men det tiltrækker fedtfingre, som jeg lige nu har pudset af. Men dem skal der nok komme, når vi får vendt og dreje kabinettet. Men som det allerførst, så vil jeg gennemgå det ydre af kabinettet med jer. Og til at starte med, så har vi jo fronten, som I ser her. Hvor vi har forneden et stort mesh, hvor bagved der sidder en blæser monteret, men det vil jeg vise mere om, når vi kommer indenfor i kabinettet. Og heroppe i toppen har vi så en låge, hvor bagved der gemmer sig, som I kan se, 3 styks 525 slots, hvor der i toppen er monteret en DVD-brænder, som vist også er et Blu-ray-drev, tror jeg, uden at være sikker. Det finder jeg lige ud af. Og der har jeg så pillet den ene låge ud her, så I kan se, at der sidder nogle fine låger her, som man kan pille ud, hvis man skal have flere drev monteret. Det er mere eller mindre fronten af kabinettet. Det gemmer ikke både så meget andet kontakter og så videre, sidder på toppen. Og det vil jeg lige forsøge at se, om jeg kan vise jer. Nej, det bliver nok lidt for bøvlet, men så vil jeg i stedet for bare vælge lige at lægge billedet på testen, når den kommer på siden. Men i højre side af kabinettet har vi en fan-controller med nogle trin på. Høj, mellem og lav, tænker jeg. Så har vi 2 USB 3 connectors her, efterfulgt af 2 USB 2 connectors. Og så de sædvanlige mini-jack-sticks til mikrofonen og høretelefoner. Og i den anden side har vi en power switch og en reset switch. Og som sagt skal jeg nok lige lægge billedet på, så I kan se det. Nu vil jeg lige forsøge at vende kabinettet om en gang, så vi kan se det fra siden af. På den ene side her har vi bare en helt lige, flad, blanksort side, så den er ikke så spændende, og det er også bagsiden. Jeg vil i stedet for lige vende den om, så I kan se forsiden, eller hvad skal vi kalde den anden side. Lad os bare kalde det. Men det som vi så kan se, vi har på den her side, det er, vi har en plexirod heroppe. Der er lige noget beskyttelsesfilm på, jeg har valgt ikke at pille af. Men inde bag det kan man så se CPU-køler, det meste af bundkortet, ramblokke osv. Længere nede har vi så endnu et mesh, hvor der bagved kan monteres blæser, som der så i det her tilfælde ikke er noget af. Men der er i hvert fald masser af muligheder for at få monteret ekstra blæser, sådan at vi kan få masser af airflow i systemet, så det ser lovende ud. Og så vil jeg lige endnu en gang vende kabinettet om, så vi kan se bagsiden også. Og det som der så kommer til syne her, det er, at vi har onboard lydsystem her, som er et surround system med både center speaker og baghøjtaler og subwoofer og så videre. Dernæst har vi et onboard HDMI stik, det der onboard grafik, men det skal vi bruge i det her tilfælde, eftersom der længere nede sidder nogle grafikkort, som vi kommer til. Så har vi intet mindre end 4 USB 3 porter herovre bagpå. Vældig fint ser det ud. En netport til noget netkabel, VGA-port, DVI-port, optisk udgang til lyd, SPDIF lydudgang også, hvis man bruger det, PS2-connector til mus og keyboard, og 2 styks USB 2-porte, samt en knap til at clear CMOS, hvis man skal have fået lavet noget rod i BIOS'en. Dertil er der endnu et mesh, hvor der bagved sidder monteret en 120 mm blæser, ser det ud til herfra, som jeg nok lige skal komme mere ind på senere, når vi får den åbnet. Vi har i bunden en strømforsyning, hvorpå jeg kan se, at det står Cooler Master. Så nu ved vi i hvert fald, hvor den er fra, men den ser vi også noget mere på, og den vil også blive testet. Så har vi et indgang og et udgangshul til, hvis man skal have
monteret et reservoir til et custom vandløb udenpå. Så det er jo fint, det giver bedre plads, så man ikke skal have det indvendigt, som igen er godt for airflow. Men nu ved jeg ikke lige, der er jo ikke så meget mere at sige om ydersiden her, fordi det er jo det indre, der er interessant. Men altså, som jeg nævnte, der sidder 2 store grafikkort her, og hvad det er for nogle grafikkort, det vil jeg lige lade være hemmeligt lidt endnu, indtil vi kommer til at se indersiden. Men det jeg har tænkt mig at gøre nu, det er at jeg lige vil stille lidt om på kamera og lys, sådan at vi kan få kigget på indersiden i kabinettet. Så det vil jeg lige gøre nu, så hvis I lige vil være så venlige at hænge på imens, så stiller jeg om. Så er vi så tilbage her, og jeg har nu fået stillet kameraet om og stillet lys om og fået åbnet kabinettet. Og jeg vil så forsøge at gennemgå hele systemet indvendigt sammen med jer. Og i den forbindelse vil der undervejs blive et par kameraomstillinger, men sådan er det jo. Det kommer vi ikke udenom. Men til at starte med, så vil jeg så lige tage et kig på, hvad det er for bundkort, vi har med at gøre. Og det er et MSI Z87 GD65 Gaming bundkort, der understøtter 4. generations 1150 Haswell CPU'er. Det er et high-end gaming bundkort fra MSI, som er udstyret med diverse overclocking genies og så videre, og det kan overclockes direkte fra bundkortet. Men diverse tests af de forskellige dele her har Tweak.dk allerede gennemgået, og derfor vil jeg i testens tekstdel link til de forskellige komponenter, så I kan læse meget mere om den der. Men som sagt, så er det et Haswell bundkort, og derfor har Shark Gaming valgt at sætte en i7-4770K Haswell CPU herpå, og den er så 3,5 GHz standard, og hvilken de har overklokket til 4 GHz. Og det er jo ganske udmærket. Dernæst har de valgt at sætte 4x4 GB DDR3 RAM fra Corsair deri, som kører 2133 MHz, og det er high-end overclocking RAM, hvilket I så også kan se her. Og kan jeg nu lige komme til at vippe en af dem ud, så kunne vi lige tage et bitte kig på den tæt på. Men så ser det ud, det er Corsair Vengeance RAM, som sagt 2133 MHz. En rigtig god RAM og højprofil med køleblokke ovenpå, så de kan komme af med varmen, hvis man vælger at overclocke dem. Men efter min mening er 2133 MHz mere end rigeligt, så ja, jeg vil ikke gøre det. Så vil jeg lige vippe det RAM-modul på plads. Ja. Til at køle systemet her, hvis jeg lige kan få zoomet lidt ind. Beklager, hvis der bliver noget med fokus. Jeg skal lige stille autofokus, det gjorde den der. Der har man valgt en Cooler Master 240M vandkøling, og det betyder selvfølgelig, at der sidder en 240 mm radiator, som sidder oppe under låget, hvorpå der sidder 2 styks Cooler Master 120 mm fans på og blæser ovenud af kabinettet. Og det kan være, at jeg lige kan komme til at flytte kameraet lidt her, så I kan se det. Nemt er det ikke, men den sidder altså deroppe. Som I kan se, de 2 styks 120 mm fans, der sidder deroppe og blæser luft ud igennem radiatoren, som I så ikke kan se. Og ovenu af kabinettet. Og med det sagt, så er det jo som sagt high-end bundkort, hvorpå der er et onboard virtuelt surround system med rigtig god lyd i, som der også vil komme mere om.
Men ellers så er der ikke så meget andet at sige om bundkortet her. Det er et rigtig godt bundkort. Og link til test og pris og så videre kommer som sagt senere. Ja, så er der stillet op endnu en gang, og denne gang skal vi kigge lidt på grafikken her. Og man må jo sige, at der ikke lige frem er sparet på kræfterne, når det kommer til grafikken. Shark Gaming har i denne computer valgt at smide 2 stykker Nvidia GeForce GTX 780 fra MSI med 3 GB DDR-RAM på begge to. Og så en fin lille SLI-bro, som I kan se herovre. Så maskinen har intet mindre end 6 GB DDR3 VRAM at arbejde med. Kortene er, som I også kan se, enormt store her, og en kæmpemæssig køleprofil på. Så der er ingen tvivl om, at det er grafikkort, der er lavet til yde, og det er grafikkort, der er lavet til overclock. Strøm, der bruger kortene et stykke 6-pin og et stykke 8-pin PCIe fra strømforsyningen, plus det er onboard 75 watt, de så kan trække ud af PCIe-slotsene. Så det er i hvert fald ikke nogen, der ikke sluger noget strøm, men systemet her er også lavet til virkelig at yde, så det ser rigtig godt ud. Masser af grafikkraft. Virkelig noget at trække af. Og jeg glæder mig rigtig meget til at få lov til at teste det, så vi kan se, hvad det egentlig yder. Det næste, jeg lige kunne tænke mig at vise jer, det var herovre på den anden side. Så nu flytter jeg lige kameraet lidt i stedet for at slukke det. Og det er herovre, hvor diskene sidder. Zoomer lige ud. Det vil den så ikke. Men øverste disk her sidder herinde, og det er en Samsung 840 Evo SSD harddisk på 250 GB, som er sat i som systemdisk. Masser af drivkraft og lynhurtige loadtider med den her disk her. Virkelig en god disk. Og nedenunder er der så indsat en Seagate SATA 1 TB harddisk som lagerdrev. Så det er ikke fordi, at der kommer til at mangle diskpladser. Og ellers er der masser af slots, som I kan se, til at sætte ekstra harddisk i. Så der er virkelig gode muligheder. Øverst oppe sidder der så det 525 slot system med den der låssystem her. Hvis du trykker den ud, kan du trække drevet ud, og når du skubber drevet i, låser det automatisk. Så der er ikke så meget at komme efter der. Det er nemt og lige til at gå til. Og sådan hernede, de her drevskuffer her, dem klikker man bare ud, således sætter en disk i, og så skubber det drevet i, eller slotten i igen. Hvad er det ikke, og det er rigtig, rigtig nemt. Hvis I så lige kigger, det kan være djævligt svært at se, men der sidder her bagved en blæser, der blæser ind på diskene, hvor der så på den anden side ude i fronten sidder en blæser mere, som jeg også nævnte tidligere, og det er et push-pull system, der blæser luft ind den her vej fra og trækker luften ud igennem kabinettet for at køle diskene ned. Så der er virkelig tænkt på kølingen her. For lige at gøre kølingen færdig, så kan I, som I kan se her, så har de sat endnu en blæser herover til at suge noget luft ind i systemet, skabe godt airflow. Og lige sådan kan der sidde en blæser mere i bunden. Det gør der så ikke, men der er masser af muligheder for det. Ja, men slutligt her, så skal vi jo lige se på strømforsyningen, fordi der er ikke rigtig nogen tvivl om, at så stort et system med så meget hardware, det skal bruge en del strøm for at kunne fungere. Og som I kan se her, så har man valgt at smide en Cooler Master V1000 Gold 80 Plus strømforsyning i, og V-serien er jo Cooler Masters absolutte topline serie, som der kun bruges i high-end systemer, som jeg ligesom også kan se her. Der leverer stabilt, virkelig stabilt strømforsyning under broen, og det er jeg slet ikke i tvivl om, jeg også vil opleve, når jeg lige om lidt tænder den op og udsætter den for en stresstest. Generelt hele systemet, og jeg vil også smide nogle spil efter den, for at se hvordan den egentlig er at spille på. Shark Gaming lover med dette system, som det er nu i dag,
at man vil få minimum 70 frames per second ved ultraopløsning i diverse spil. Så jeg er meget spændt på at få den startet op, og se om de lever op til det, de lover. Men det er jeg nu ikke i tvivl om, at de gør. Så jeg synes, vi skal gøre det nu, at jeg slukker kameraet her, og går over og får sat noget diverse ting, mus, tastatur og skærm til, så vi kan få presset noget saft igennem systemet og se, hvad det egentlig kan levere.